Altså, vi fik... ideen til at lave kvindesmeden, kan man sige, det var ikke os, der har været her igennem de 22 sidste år. Det var en gruppe af piger, som var lidt en udspringer af det, der hed Mandesmeden, som faktisk også lå over i de her lokaler, som lavede brændeovne, og som gik i gang med at lave det, der er ladcyklen i dag. Og de blev så lidt uvenner med mændene herovre, og så blev de enige om at tage et andet værksted her på Christiania. Der var jo ret god plads dengang. Og lave et lille værksted, der hed Kvindesmedien, hvor de så lavede plader til ovnene, som mændene lavede, og tagrender. Altså, de lavede ting til byen. Det var et internt værksted på Christiania. Det var ikke et værksted, som var åbent for andre end christianitter. Når man er iværksætter, så har man jo dybest set ikke andet end problemer, fordi at man skal jo tjene nogle penge, og der er jo rigtig mange nye ting. Og, altså, man arbejder utrolig meget og får en meget lille løn, og det gør man jo dybest set i nogle år. Men det er jo også en kæmpe stor udfordring. Altså, man er ikke iværksætter, hvis man ikke vågner om morgenen og tænker, yes, det skal jeg så lige nå. Altså, vi tog jo bare alle opgaver. Der var jo ikke noget, vi sagde nej til, fordi vi skulle leve af det. Jeg tror, at de sjove opgaver har jo været sådan interiøropgaver af dem, jeg synes har været sjove, ikke? Og så er der jo sådan, altså så er der jo så kommet meget kunst til med tiden. Altså, jeg tror også helt i starten, altså så stod vi og lavede noget kunst eller nogle lysestager, ikke? Og så blev de solgt, ikke? Og så var vi jo bare sådan, de blev solgt. og det, så gik vi jo bare i gang med at lave nogle flere, ikke? Vi var fuldstændig optaget af det. Altså vi arbejdede jo 60 timer om ugen, altså vi var fuldstændig besat af det, ikke? Jamen, jeg håber da, at de drømme, vi har, altså på en måde, hvis man har en drøm, så kan man jo faktisk fuldføre den, hvis man virkelig, virkelig gør noget ud af det, ikke? Og ja, det er meget sjældent, jeg giver op på noget. Altså, der skal virkelig, virkelig meget til at give op. Så når jeg har sat mig noget i hovedet, så skal det også fuldføres. Og så kan det godt være, at det er svært, og det kan godt være, at pengene er små i en periode. Men det skal lykkes, og det tror jeg aldrig, jeg holder op med. Så tror jeg, jeg skal blive virkelig syg, eller dårlig, eller træt.